Her har vi hele familien Hirschsprung forsamlet. Jeg har valgt det her billede, fordi det fortæller en central historie om Hirschsprung-familien og deres forhold til de unge kunstnere. Det var sådan, at hver sommer tog familien på landet. De lejede samtidig et sted, eller senere havde de deres eget sommerhus. Og meget ofte fulgte mange af de unge kunstnere, der var venner af familien, med ud og boede i lange perioder hos familien. I sommeren 1881 var gæsten P.S. Krøyer. Han havde været ude at rejse i 4 år, blandt andet med støtte fra Heinrich Hirschsprung. Og han havde set på kunst i Frankrig og i Spanien og i Italien. Og han var lige kommet hjem. Og få dage efter han kom hjem, fik han bestillingen fra Hirschsprung på at komme ud og male det her lidt usædvanlige gruppeportræt af en hel familie. Nu er det sådan, at Krøyer er jo ikke selv med på billedet her, naturligvis ikke. Men hvis man kigger efter, kan man se, at han trods alt på en måde indirekte er med. Hirschsprung står og kigger i en skitsebog, og det er en skitsebog, Krøyer havde brugt til at tegne de enkelte figurer til gruppebilledet her. Vi kender skitsebogen, for den er stadigvæk i familiens eje. Og den anden lille hint til Krøyer, det er Ellen. Hun er jo godt nok i gang med strikketøjet, men hun sender sådan et lidt skælmsk blik hen til maleren, der står bag staffeliet og har en lille dialog i gang med ham. Og så har Krøyer altså selv sørget for, at han også fik en kop kaffe og en konjak. Hvis man kigger på bordet og tæller efter, så er der en ekstra kop til ham. Jeg tror, det har været ham særdeles vel ondt. Han var en gammel ven af familien, og han forblev livet igennem en meget nært knyttet til både Heinrich og Pauline og til deres børn. Det var også derfor, kan man sige, at Krøyer fik en særlig plads her i den hirschsprungske samling. Han har hæderspladsen her i museet, fordi han har fået en hel sal alene med sine billeder og er den bedst repræsenterede kunstner i museet.